der en lettere sti at betræde, så jeg ikke skal begræde minderne om kvinderne, om de forhold, der aldrig blev til noget, om dem, der blev til noget, men aldrig gav mig noget, om dem, der gav mig noget, men alligevel stoppede, fordi vi blottede os selv, og det selv skræmte livet ud af forholdet. Det skjold, vi brugte, det var forestillingen om, at sådan her skulle det ikke være, fordi vi ikke kunne bære, at sådan her er vi, eller rettere var vi, og det vi var mennesker, der ikke passede til forestillingen om, hvad vi burde være, og en burde være, når der ikke er plads til virkeligheden, for den står så pokkers dårligt til stueplanterne, og alle møgtænderne, der nok skal fortælle sandheden om kærligheden, og hvordan man lever bedst i tosomhed, i flersomhed, hvilket i al beskedenhed betyder ensomhed. Kategorisk benægtende i vores liv, fordi det harmonerede dårligt med deres stil, og deres kasser var bedre end vores, for vores stod der forvirret på deres stod der sten, sikker, selvom jeg nu nok mente, der stod IKEA. Det kunne de le af, men heller ikke mere. Ja, tak. Så vil jeg slutte af med et lille digt om dette land. Der er så meget, jeg gerne vil nå, for det er for sent, gerne vil i det fantastiske land. For eksempel vil jeg gerne være fiskehandler i Vælsø, udbryder konge i Låsby. Jeg vil gerne være minearbejder i Stenløs og bandagist i Benløs. Jeg vil gerne være hjemløs i Husum og køre for stærkt i Middelfart. Jeg vil gerne være ateist i Kirke Hyllinge og gå i kloster i Munkebøv. Jeg vil gerne have én genstand i ølstykke og være skide fuld i ølgrod. Jeg vil gerne være sælger i Søborg og anløb i København. Jeg vil gerne være baron i Greve og abdicere i Kongens Lyngby. Jeg vil gerne være langt nede i Høje Taastrup og helt på toppen i Nederby. Jeg vil gerne hoppe over buk i Hjortespring og klippe uld i Forvejle. Jeg vil gerne klædes i sort i hvide sand og lyse op i mørke. Jeg vil gerne luftes i Hundested og miau i Kerteminde. Jeg vil gerne have forstoppelse i tarm og reaktion i lem. Jeg vil gerne være brandvarm i Kolding og iskold i Varming. Jeg vil gerne sælge jæka i Borg og Skæres i Skive. Jeg vil gerne være ked af det i Løkken og slappe helt af i Vildbjerg. Jeg vil gerne være tørlagt i Vandløse, åbne restaurant i Kokkedal. Jeg vil gerne invitere jokeren til Ho og få ham til at rappe i Annebølle. Jeg vil gerne pibe i Nibe og blive provst i Brovst. Jeg vil gerne finde farver i Rødovre og male klipper i Gråsten. Jeg vil gerne lukke mine øjne i Glostrup og høre mit ekko i Rungsted. Jeg vil gerne køre Poul til Nyrup og sætte helle af i Torning. Jeg vil slukke en smøg i Skodsborg og sige i Niveau. Jeg vil gerne være sorteret i Hvidovre og høre radio i TV-byen, hvis jeg ellers kan finde en frekvens. Jeg vil gerne spise soft ice i Ishøj og fejre fødselsdag i Aarhus. Jeg vil gerne mangle kompas i Nordborg og genfinde det i Sønderborg. Jeg vil gerne smelte i Tølløse og slå i leje. Jeg vil gerne være bager i Brødbæk og konditor i Kage. Jeg vil gerne fægte i Bagsvær og slibes i Knivkær. Jeg vil gerne føre krig i Fredensborg og arresteres på Anholt. Jeg vil gerne gøre holdt i nakke og gå med turtleneck i hals. Jeg vil gerne besøge vor herre i Gudhjem og være indianer i Ugerløse. Jeg vil gerne døbes i Tjæreborg og rulles i Fjerbæk. Jeg vil gerne være tømmer i Trælund og fælde birk i Nakskov. Jeg vil gerne fløjte i Fuglsang og hoppe i Frøstrup. Jeg vil gerne være fotomodel i Grimstrup og bade i Sæd. Jeg vil gerne lægge mig på gulvet i Sengeløse og vågne op i Morgenstrup. Jeg vil gerne spise honning i Billund og blive forelsket i Kær. Jeg vil gerne være totalt kikset ringe og fuldstændig bindegale skælskør. Tak.